Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det lørdag. Jeg er hjemme i Jylland, som jeg tænker, jeg kan se, at Frenne, hun er... De er gået i bad. Hun har sovet fra i går til i dag. Jeg er bare lige taget til Jylland, fordi der havde jeg bare lige brug for en lille smuttur. Vi har ikke sådan vildt mange planer for i dag, andet end at vi ved, at vi skal i byen i aften. Og så har Ralle lige skrevet, om vi kommer ind på Bix i Aarhus. Det er totalt natagtig vlog, men jeg har ikke været ind og se Bix. Så nu vil vi lige skynde os at tage et bad, for vores hår er nasty, og vi har sovet med så meget. Selv grunder på, at I ser Frenne, hun er sort. Så nu skynder vi os lige og gør os klar. Og så kommer vi os ind mod byen. Bare lige drikker en kaffe og spiser lidt. Klokken den var seriøst 10 minutter i 12, og vi er lige stået op. Det er det, der sker i dag, og I kan bare følge med, hvis I har lyst. Så har vi været i bad og fået lagt en lille smule makeup, og nu er klokken altså blevet 12:45, fordi vi har sovet så længe. Men vi kører ind mod byen nu, ind mod Bix, og så skal vi have noget kaffe, og vi skal have noget marm. Måske en bagel, måske noget andet. Det er første gang, vi skal derhen, og vi glæder os. Men man føler, man har været der, og de her cute kopper, de har nogle kopper, der lige noget for dig. Sådan nogle keramikhåndlavet. Du er med i alle mine vlogs. Nej, jo. Vi ses aldrig. Min sidste vlog var min fødselsdag, og så tror jeg, jeg lavede én siden USA, hvor du ikke var med. Nå, men inden det. Så jeg tager der måske to. Det er ligesom Ralle i Nats vlog, så bliver du bare ved med at være der. Hallo. Men det var da vildt. Ej, prøv lige at kigge der, gå. Kig. Det er faktisk vildt. Fuck, det er sygt. Vi tjekker. Nå. Stop. Det kan jeg jo ikke. Det, du rykker ikke. Du rykker ikke noget. Vi fik parkeret, og det er fint nok. Og Frenne var lidt ude af den i dag i forhold til hendes DSG-evner. De var der ikke i dag. Hold op, jeg plejer at være god. Det er så random, men vi kommer frem. Det har også været et fint forsøg, ikke? Gætter ikke, hvad jeg lige har fået lov til. Jeg er lige blevet spurgt, om jeg godt vil lave en kaffe på den der. Den er okay, den er ikke lige så god som jeg plejer. Den er ikke lige så god som kunst. Det er helt sikkert. Ej, jeg tør ikke. Hvis jeg gør det, så ødelægger jeg noget. Det kan du også lave derhjemme i din bog. Den er enten mælk på. Ja. Hun kan godt få et deltidsjob her. Ja, det kan jeg godt. Deltidsjob på Bix. Så skal den være lige, og så skal du give den altså sådan i virkelig nærmest 20 kilo ned. Og det ved jeg, du her, fordi du er en stærk kilo. Så tager du den kop, du gerne vil have. Se, det er dem fra, der jeg snakker. Den er også fancy, den her, er den ikke? Jo. Må jeg godt få den her? Så kører du lige ned, fordi det er skyld. Det er så sejt. Ja, det er virkelig genialt. Okay, det var det. Ja. Så gør jeg den her lige ned. Ja. Perfekt, den er faktisk godt. Men så er det latter. Jeg er dårlig, fordi jeg har en dårlig vinkel her. Ej, den blev da okay. Den der okay. Den er beautiful. Den ser da lækker ud. Ja. Cute. Ansat. Du er ansat. Prøv lige at se, hvor lækker. En laksesalat, og vi en latte, og noget vand, og noget brød her med sådan noget whipped butter. Sådan noget synes jeg er lækkert. Det er så lækkert. Det er så lækkert. Prøv at se. Hvor hyggeligt det bare ser ud. Ja, det hele herinde er hyggeligt. Så hvis I af en eller anden grund ikke har hørt om Bix, og I bor i Aarhus, hvad venter I på? Klokken er blevet 3, og vi er gået fra Bix. Det var så lækkert. Og nu sidder vi bare lige på en trappesten. Og så tror jeg, vi går op i Bruns og lige går i normal, for jeg mangler lidt puder og sådan noget. Og så kører vi nok hjem ad igen. Er det sikkert? Ja. Nej, det kan du sagt. Skal der være flere emojis? Men så synes jeg, selvom du plejer at lave den der, så synes jeg ikke, den skal være der. Så synes jeg, du skal være ligesom mig. Fordi at ellers den der er lidt stav? Ja. Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, hvordan jeg ser ud lige her. Okay, men jeg er blondine lige pludselig. Nå, men det er jo... Det kan ikke komme over. Det her, det er ikke mig. Forget, hvad vi kom til ved en fejl. Og shoppe normalt, og vi kan give en lille mini-horn, når vi kommer hjem. Men det var kun ting, vi manglede. Og så en lille lækker drik til på vej hjem, for nu kan vi hjem. Så er vi kommet hjem, og vi var lige et smut i vaskehal. Gud, hvorfor filmer jeg egentlig ikke det? Jeg filmer altid, når jeg vaskehal. Men i vaskehal, fordi at der var en fugl, der skid på bilen på vej hjem. Så tankede vi, og så var vi i Rema. Og nu vil vi lave et lille normalhorn og et lille Rema-horn. Så vi har købt en sukkerfri saftevand. En solbærsmag. En vodka, den billigste 60 kroner. Jeg tror bare ikke, man kan finde så billigt. Jo. Brændende kærlighed skal jeg have. Boller i kaj. Shaker. Greaser. Shaker. Und brise. Og så har jeg købt den her, for det lød lækkert. Det med vandmelonsmag. Ej, vi er ægte nogle typer, fordi så normalt købte vi to monster. Men mangosmag, de smager altså virkelig, virkelig godt. Normalt. En kaffesirup, fordi det har jeg ikke herhjemme. Vatrondeller. Foundation True Match. Fit Me. Puder. Så har Frenna købt en øjenbrynsting. Bruger du den? Nej. Nå. Og en deodorant. Den er faktisk god. Må jeg dufte? Tak.
Nå, men den her video, den er faktisk betalt og sponsoreret af Naked, så det bliver en tid til måneds. Naked haul, jeg har faktisk noget af det på lige nu, det er et par hørbukser. Jeg har vist 5 af dem, jeg har virkelig mange af dem, men de er bare så gode. Men I kan som altid spare 20% det næste uges tid med min kode 20Katrine. Og jeg vil linke til det hele ned i beskrivelsesboksen, as always. Og den her gang, der har jeg altså også bestilt nogle sådan home ting, fordi at jeg har fundet ud af, at der åbenbart er Naked home. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke vidste, og de har de smukkeste ting. Så jeg viser tøj og så lidt sådan indretning. Først er som sagt de her hørbukser, som der bare er så gode. De er sådan, men jeg tror også, det er fordi, jeg har ret korte ben, og de passer mig i længden. Hvis I har almindelig længde ben, så er det sådan, der er meningen, de skal være sådan lidt stumpeagtige bukser. Men de er så gode, så behagelige, og bare sådan, jeg tror, det er sådan min go-to hørbukser. Det næste er en hørskjorte, og det er altså sådan ikke ligesom de andre hørskjorte, jeg har derfra. Det er sådan lidt, jeg tror det måske det er en hørblanding. Men det er sådan boyfriend fit, og jeg synes bare den er så cool. Det er sådan der nice bare at tage over en eller anden top. Bare det her outfit synes jeg faktisk er cool nok. Jeg tror jeg tager den på i byen i aften. Men super nice, fordi det er hør, men det er sådan noget, der ikke krøller lige så meget som sådan det her hør. Det krøller altid, når man har siddet ned, men det er vildt lækker. Next up har jeg fået et par shorts på. Dem har jeg faktisk også bestilt hjem i hvid. Jeg tænker bare lige kunne vise dem i den her brune farve. Lige mig. Der kan man faktisk også gøre på sammen. Bare så nice, behagelige. I ved. Kan I fornemme det? Hvad skal man sige? Hvad skal man sige? Hvad skal man finde på? I kan jo se, hvad det er. Jeg har fået de her bukser på, som er sådan lidt special. Fordi stoffet er sådan lidt fintagtigt i det, men de er ret cool med sådan de her lommer. Det eneste der er, det er, at de er alt for lange til mig. Men det er alle bukser. Trykker de ved efterhånden. Jeg skal lige finde ud af dem, for jeg synes ellers, de er ret nice. Okay, og nu til Naked Home. Det første jeg viser, det har jeg sådan teaset lidt med, føler jeg på min Instagram, men det er de her smukkeglas. Og det kommer sådan i et sæt af to, så der er faktisk to, jeg bare lige har skrevet en af, for jeg har brugt begge to. Og jeg har bare sådan en svaghed for glas. Så smukke, og dem kan man åbenbart få ind på Naked. Jeg blev sygt excited, da jeg så dem. Næste ting har jeg faktisk også allerede postet på Insta, men det er det her sindssygt lækre tæppe, som har de her sådan frynser, eller hvad man siger. Og jeg tænkte bare, det kunne være perfekt at sådan her ude på altanen til sommer. Så det er sindssygt blødt, har de rigtige farver, også vildt flot bare ligge over sofaen, hvis man vil have det indenfor. Men så vil jeg gå ind og tjekke Naked Home ud bare sådan generelt, for de har virkelig mange flotte ting. Også hvis I kan lide den der sådan H&M Home stil-agtigt, det minder virkelig meget om det, og de har sindssygt meget, de har sengetøj og sådan noget. Og det sidste er den smukkeste vase, jeg bare lige pakket den ned igen, for jeg skal have den med tilbage til København. Er I ready? Denne her. Den er så smuk. Og lige mig. Ja, der er ikke så meget mere at sige. Den er sådan, jeg ved ikke om I kan fornemme, hvad det er for noget materiale. Jeg ved ikke, hvad det er for noget materiale. Det kan I gå ind og tjekke. Den er sustainable. Men i hvert fald, tjek Naked Home ud. Bare Naked generelt. I kan jo få 20% på alles med min kode 20Katrine den næste uge. Og ja, det er alt for måneds Naked Home. Nu vil jeg få fjernet min makeup, og så vil jeg få lagt noget ny makeup, og så vil vi begynde at drikke lidt, og så skal vi i byen. Okay, vi sidder og lægger makeup, og så er vi lige gået live på TikTok, fordi det gør vi åbenbart en gang imellem. Hyggeligt. Og så har vi vores mad i ovnen. Okay, vi er stadig live, og vi har lige lavet vores aftensmad, som blev mums fra. Jeg troede, det var brændt på, det var det. Og nu skal vi have lidt at drikke. Vi skal bare have noget. Hej vloggen, siger folk. Hvad skal vi have nu? Skal vi ikke have så Åh, det er lidt pinligt. Jo, det skal vi. Vi skal have denne her. Det er altså super lækkert. Hvis I ikke har prøvet mand som mango, så skal I prøve det. Vodka. Og så får vi det bare lige til at se lidt fancy ud. Okay? Det må man godt. Jeg snakker til jer og ikke til vloggen. Det er fordi, jeg lige er live. Så skal vi have lidt ice i. Ice. Au, fuck shit. Hvem skal være stivest? Fy for satan. Hvad? Det var alt for meget vodka, der kom i der. Ja, det var din. Ej, den bliver da kras, og den er skrevet fuck heller. De spørger, om vi kan lide ball. Ja, det kan vi. Det kan I balle på, vi kan. Også mig. Magt, det gør. KH tager vloggen med i byen for en gang skyld. Eller tager du den med i byen, byen? Ja, jeg tager den med i byen. KH gider ikke at drikke på sin kanal. Det vil jeg, det vil jeg gerne. Det er ikke fordi, jeg har noget imod alkohol på min kanal. Lidt noget igen. Ja, du er ikke så god. Det siger du ikke. det er bare fordi, at jeg kan ikke lide at se mig selv stiv. Og så ved jeg, at så kommer jeg til at sidde og redigere. Og så er sådan, jeg er så irriterende at høre på fasen her. Jeg bliver så højlydt. Det kan jeg ikke så godt lide, og jeg synes, jeg er irriterende, og jeg synes, jeg er pinlig, og jeg synes, jeg er cringe. Men nu prøver vi at tage med i byen, og så ser vi, hvad der sker. Og så, hvis nu det giver god feedback, hvis I så gerne kan det jo være, det ikke er sidste fordi gang. Fordi vi er kommet ind i vores partyperiode, for den har vi aldrig været i. Så nu begynder vi at gå i byen, og det er jo sjovt. Ja, lidt forsinket. Hallo? Hallo? Nu skal vi have en god sang. Vi kommer op til bussen, kommer om 3 minutter, og vi lovede at lave et outfit check i vores live. Så nu får I det. Frenne først. Vi har en meget basic sort blazer på. Pæn.
fra Naked. Jeg tror også, jeg har den måske. Ja, det var den her, jeg valgte til dig. Der var sådan en video. Nå ja. Den her er bare en, hedder det en bandeau? Ja, agtig. Ish. Tube. Tube top. Fra Naked. Og det her, det er KH's bukser. Fra Naked. Med de her. Er de ikke pæne, syningerne? Jo, hvor er din taske fra? Shein, men det er okay. Jeg er der bedre lige sammen. Jeg har denne her top på, som er Frannes top faktisk. Det er faktisk en bodystocking. Men vi har lige klippet den. Ellers var den lidt ubehagelig. Fra Shein. Og så har jeg sådan en, den her hørskjorte på, som jeg viste jer tidligere i haul. Fra Naked. Jakke fra... Også fra Naked. GTK. Nej, GTK. Jeans fra Naked. Taske fra Day. Samarbejde med Silke Christensen. Og nu vender vi bare på bussen, for vi bor ude på landet, så vi tager bussen ind til byen. Blå busser. Bus 200. Direkte til Aarhus. På vloggen ligner det, vi sidder inde på der Club Lounge. Okay, det gør vi ikke. Vi var lige inde på toilet på Torquils, som om at en bar. Har du været der før? Jeg har aldrig været der. Nå, og så har vi købt en Long Island, fordi at det var der tilbud på. Så den sidder vi lige udenfor og drikker nu. 70 kroner. Gud, det er sgu da ikke engang. Nej, det er ikke engang billigt. Og det her surret, det er lavet ud af avocadokerner. Soft, det var Soft, der anbefalte dem til os. Nu skal jeg lige, vi købte dem. Taste test hurtigt. Jeg synes ikke, det smager godt. Okay, jeg bare lige, nu ved nogle gange sidder det her, hvor man er lige ved at der har jeg det. Er du ready? Man kan ikke smage det. Det smager ikke alkohol. Men hvad smager det af? Det smager lidt af sukkersirup. Vi har lige fundet ud af, at vi har bare brugt vores mobil, fordi at Frenna har en powerbank med. Og så kan jeg for meget strøm, der er på den 0. Så nu er vi nødt til, hver gang vi har lyst til at kigge på vores mobil. Du har 20% strøm. Så vi er nødt til at være i nuet. Det er sgu da meget fedt. Så hver gang vi har lyst til at kigge på vores mobil, kigger vi ind i vloggenkameraet. Så kigger vi hinanden i øjnene og siger, vi kan godt uden. Get it, I guess. Ved du, hvad det her smager? Avocadokerner. Jeg kan ikke lide sodavand. Ja. Jeg kan ikke lide noget sodavand. Specielt smagen af cola. Jeg vil hellere have en... Hvis jeg kan lide en sodavand, ved du hvilken sodavand det er? Gæt lige. Hvis du ikke ved det her spørgsmål, så skal vi ikke være veninder mere. Faktisk kan det. Nej! Kom lige. Tænk lige i dit hoved. Tænk lige i dit hoved. Er det en kendt? Hvis jeg skal drikke en sodavand, hvad skulle det så være? Er den lige så kendt som cola og sådan noget? Ja! Du drak den her forleden hos din mamme. Mormor. Er det rigtigt? Exotic? Ja! Er det? Ja! Vidste jeg ikke. Prøv lige se. Okay, hvem er blondine? Åh, oh, det ser så lyst ud. Det er det ikke mig! Prætte, hun skal have et billede med den her limo. Åh, oh, hvem er det? Har du taget i billedet? Tak! Jeg finder lige en ja. Det flækker jo. Okay, prøv lige se. Bride to be. Tillykke! Se, vi har fundet en brud! Hvorfor er min kød? Ej, er det sådan her, man gør? Hallo! Hej! Okay, vi tager på. Vi hører, hvordan vi mødtes. Vi var sådan her. Nej, Mads Mold er meget cute. Ja, ikke godt. Og så er vi sådan her, jeg glæder mig til at møde den der nu. Ej, siger og så er vi sådan her, hvor gamle er I, og vi har ikke set hinanden nu. Det er sjovt. Vi har faktisk været af. Jeg havde spansk af. Franne, hvad har vi fået nu? Hvad har vi fået? En Albani Odense Pilsen. Ja, eller en lille... Vejselmad. Ej, okay. Ja, det har vi sagt. Det fortalte vi endda jo. Okay, jeg er lige kommet ind på et sejt toilet. Det synes jeg er flot, og Frenna vil ligge med, så hun går glip af noget. Men prøv at se. For det første er det spejl. Så er der tre forskellige farver lys. Små håndklæder. Og så prøv at se. Det er for cute, men jeg tror, der står nogle fondanter. Ja. Hvor er det gennem her? Det er ikke sjovt. Hvad vil jeg med? En machami. Jeg er med en machami. Det
ikke være for høj. Vi skal lave noget TikTok. Jeg siger altid, jeg er med. I'm not in this drug. Optagen. Ja. Men må vi lige lave taste test? Det er jo så faktisk min lov. Så må vi lige lave taste test? Det er også en der TikTok. Der er en, der vælter at slå hovedet ned i gulvet. Fanden, kom. Jamen, vi kører. Kan vi godt gå her? I smager den her. Ej, I smager, kan vi smage den, vi har smagt? Åh, den smager tyk gummi. Kongebobble. 10 point. Fuck, hvor lækkert. Det smager tyk gummi. Smager lige den, Nina. Fuck, den er god. Det er ikke lækkert. Delicious. Hvis man kan lide det. Ej, okay, wow. Smager. Ej, hubber hude. Ej, ja. God, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige gør spicy chicken. Prøv lige, det er jo sundt. Vi skal til keto's. Se, hvem vi har mødt. Vi har mødt nogen, vi kender. Og det er det, der sker, når man er i byen i år. Så Men hallo, vi står åbenbart i en forkert sæt. Vi tager på Heidi. Ja, på Heidi. Vi ses derinde. Vi ses derinde igen. Ja, ej, det griner. Kom ind. Ja, det er sjovt. Kom ind på Heidi. Prøv at se, hvem der kan holde. Okay. Vi står lige kæmpe vejen til Heidi, så nu skal vi ind. Og der er lige kommet en cutiesen og sagt. Ej. Hun er så god. Følg med. Følg med. Følg med. Ej, så søde typer. Så søde typer. Jeg troede ikke, I var typerne, der gik på Heidi. Det, jo, det er vi. Klokken er blevet kun kort i to. Den er ikke engang særlig mange. Men vi er nået til den bedste del af hele aftenen, og det er mamma. Og jeg synes faktisk, at jeg skulle have en shawarma, men ja, så så jeg, at det hedder fritter. Jeg skal have fritter. Men det skal vi lige spise nu, og så skal vi faktisk hjem. Ej, fuck, de er varme. De er så varme, jeg kan spise dem. Det må man sige, at det er den bedste del hele aftenen, når man skal i byen. Det er, man kan se frem til, at man skal have noget mamma. Hun har stået grin, og jeg er det. Vil I være med? Nej, det er så fint. Okay, så bare lige sådan ud. Det er lækkert nok, her. Vi er lige stået af bussen. Jeg tror aldrig i mit liv næsten, måske to gange, har jeg taget bussen hjem fra byen. Er det ikke vildt? Det var faktisk hyggeligt nok. Det er på en måde sjovt, at alle tager bussen hjem, så sidder alle der i samme bil-agtigt og skal samme vej. Er det ikke skørt? Det er skørt nok. 1:03, og vi er hjemme med mig lige om lidt. Så jeg tænker bare, at jeg vil afslutte vloggen nu. Er det et skørt sted. Jeg håber, jeg kunne lide den video, jeg har det rigtig, rigtig godt, og det var okay, at I var med i byen, selvom det ikke er så meget at filme. Og så ses vi bare i min næste video. Hej, hej, Frenne. Halløj. Nej, altså. Hej, hej. Hej, hej. Så godt. Så godt. For det skal vi. Det skal vi i hvert fald. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.